At lave syltetøj, det er meget, meget nemt. Start med at plyne jordbærne. Jeg foretrækker nu faktisk at bruge en lille kniv, lige til at tage toppen med. Skyl dem godt, de der kan jord i vores syltetøj, op i gryden. Og så mos dem. Du kan også hakke dem på et skærebræt, så får du lidt mindre jordbærstykker. Det foretrækker jeg. Bring dem i kog, til væsken den kommer ud af dem. Og så hæld sukkeret i. Lige rør det rundt, så det er fordelt. Så lad det stå og simre ved 120 grader. Cirka 3 minutter, indtil det bliver bobler på den her måde. Det bliver sådan lidt sirupsagtigt. Så kom citronen i. Og sluk for det. Så er jordbærsyltetøjen færdig. Hæld lige din beholder. Sådan en som den her kommer i køleskabet eller et syltetøjsglas. Det er nemt. Så det skal du prøve.